Nej, du skal da ikke blive sur. Må jeg også få en krammer? Nej! Ja, jeg kan se en stor en. Kan se en far? Nej. Så får du i dag bare en halv krabbe. Fiskerne ud fra hvor stor mund de har. Så jeg har rejer her i lidt forskellige størrelser. Og det mindste, det hedder myses. Og det andet hedder lille krill. Og så har vi stor krill. Okay. Ja. Og der er noget, de får hver dag. Og hver tirsdag og torsdag, så har vi det, vi kalder for en storfodring. Hvor vi så hakker op muslinger og forskellige fisk og giver til alle akvarierne. Okay. Ej, det er så sjovt. Krabben, den er der. Har du set den der musik, der spiser der? Eller måske krabben? Se den der krabbe, der ligger der. Den spiser rejer. Hvad er det, der ligger der oven på sanden? Hvad der ligger oven på sanden der? Se en fisk og en reje. Der er en krabbe. Der er det. Det er sanden. Det er det. Far, er du noget?
Nej, der er ingenting. Der er ingenting der. Hvor er det ingenting der? Nej. Aline! Aline! Hvad ser du der? Det kommer nu. Hvor er den fin. Aline, kommer nu. Ja, hvad? Hvem har vi her? Der har jeg Lise, og vi vil træne resten af vores